Så nåede vi til Fyn, og der er nu noget om det. Det er ligesom om, at det er lidt mere hyggeligt på Fyn. Det er da også idyllisk. Jeg har taget turen fra Vejle for at besøge Finn Balsby fra Restrupgård. Vi skal snakke om kirsebær. Finn Balsby og kirsebæravler. Kirsebær, jeg ved ikke. Der er noget, der hedder sure kirsebær, der er noget, der hedder søde kirsebær, tror jeg. Søde kirsebær, det er morallerne. De sure, de har ikke smagt. Og det kommer jeg nok heller ikke til i den her uge. For det er nemlig begyndelsen af maj måned, og det var i hvert fald et par måneder, før at bærene er modne. Mens jeg nærmer mig Restrupgård, så sidder jeg og spekulerer lidt over, hvordan det må være at være kirsebæravler. Hvad er det for nogle udfordringer, man står overfor? Det viser sig jo hurtigt, at Finn Balsby er rigtig god til at forklare, hvordan det er at være kirsebæravler, og hvad det er for nogle udfordringer, man står overfor. Og i den sammenhæng kommer man ikke uden om vejret. Nogle af de kloner, som der kom i 80'erne, midten af 80'erne, slutningen af 80'erne, starten af 90'erne, at de var affameret med golde planter. Og det betyder så, at hvis det er alle forhold er optimale, som det er lige i øjeblikket, kan vi sige, jamen så skal du nok få pænt med bær og så videre. Men de år, hvor du ikke når en gennemsnitstemperatur på 15-16 grader, så får du ikke nogen sætning. Okay. Så man kan sige, du kan altid leve med, at du har et år, hvor du får frost, og det var så det. Og så får du bare kirsebær næste år. Men der har vi alt for mange år, hvor vi kan sige, at det har været for varierende udbytte, vi er kommet med. Okay. Så Danmark, vi producerer normalt omkring ca. 15.000 tons, som vi leverer. Og der er der for eksempel sidste år, der blev der ikke engang leveret 1000 tons. Vi har jo lidt herhjemme, Ørbæk også, de aftager til løsfrys. Ja. Og det vil sige, at det er typisk til cocktailbær og sådan noget. Ikke? Ja. Men ellers der er den helt store overvejende del af afsætningen herfra, den går til det her Granefoods. Og det er et østrigsk firma, som der har opkøbt Valøsaft. Ja. Og der leverer vi så til. Men der indgår vi jo bare en del af den pulje, som der er fra Grane. Efter at EU er blevet udvidet, så har vi jo ikke nogen toldbarriere i forhold til tidligere Østblokland. Og der har du nogle arealer, som der siger spar 2, og der har du så mulighed for os at sige, at okay, vi synes, der er penge i frugt og bær, ikke? Ja. Og så etablerer du nogle plantager, og så får vi pludselig mange tusind hektar at konkurrere med. Ja, så blev det altså ikke til mere kirsebærsnak i den her omgang. Men må ikke jeg kan lukke ungerne en tur med til Fyn, når der om et par måneder hænger friske bær på grenene.